Krømmel. Nej, du skal ikke have i den! Hey! Jo, jeg skal have i den! Med 14 gule flødekom, så er der en flødebold. Tydelig tøjet Krømmel. Nej! Ja, jeg fik det! Fik du det? Hallo, vi fik det, ja. Det er ikke det, vi knækker. Nej, jeg skulle køre videre, så...